VUC har altid været en uddannelsesinstitution i udvikling og bevægelse. Efterhånden, som der er opstået behov for uddannelse hos erhvervslivet, i kommunerne og i regionen, har VUC udviklet nye og tidssvarende uddannelsestilbud. På VUC Vestjylland Syd har vi nu besluttet, at det er tid til et nyt navn. Vores nye navn er HF og VUC Klar. VUC er en hjørnesten i dansk uddannelsespolitik. Med vores nye navn og visuelle identitet sætter vi en klar retning for vores uddannelser. Samtidig skaber vi større synlighed omkring vores kerneopgaver. Hos HF og VUC Klar har vi en række uddannelsestilbud. Du kan gå på HF, 9. klasse, 10. klasse, du kan følge ordblindeundervisning og meget mere. Vi laver også efteruddannelse til erhvervslivet, til kommunerne, til regionen og til staten. Vi tænder for den der, så den ikke også. Vores kerneopgave er faktisk udtrykt i FN's 4. verdensmål. HF og VUC Klar er med til at sikre, at alle har lige adgang til kvalitetsuddannelse og til uddannelse gennem hele livet. På HF og VUC Klars afdelinger i Slagelse, Korsør og Ringsted oplever vi studerende, som er stolte af at være en del af et undervisningsmiljø for unge voksne og for voksne. Hos os bliver de klar til at komme videre med uddannelse og med nye og stærke kompetencer. Hos os er tillid, medbestemmelse og rummelighed og ikke mindst fællesskabet med til at skabe de gode resultater og succes for den enkelte. Hos os bliver de studerende klar til videre uddannelse, klar til beskæftigelse og klar til karriere. Vores nye navn siger det helt enkelt. Vi er klar. Her og nu. Og til fremtiden.